jeres uddrit af ingen gefar. Velkommen til vloggen, søde mennesker. Vi er simpelthen nået til Faxe Kalvebod her. På sådan en lille søndagshyggetur her. Sådan lidt blevet lidt en tradition. Vi var faktisk også på tur sidste weekend. Der filmede jeg ikke, fordi der lavede jeg noget reklamevideo og sådan noget. Men ja, i dag skal vi ud til det her. Prøv lige at se. Fantastisk solskinsvejr. Det bliver lækkert. Hvad skal vi, kan vi se, om det går galt igen i dag, når du falder ned og slår foden ligesom sidst? Det gik helt galt sidst. Gå ind og se footage-log. Hvad hedder den log-en? Jeg klarede det. Jeg klarede det? Jeg lægger lige et link ned i beskrivelsen, så kan I se den. Men ja, lad os komme i gang med loggen. Hvad skal der ske, Randy? Jamen, vi skal selvfølgelig flyve lidt drone her. Vi var her for, hvad, 3 år siden eller sådan noget? Ja, sådan noget den. Jeg har haft et problem med min drone. Der er kommet en ny softwareopdatering til den. Og jeg har ikke rigtig kunne finde ud af, hvordan man manuelt eksponerer den i forhold til manual exposure. Men ja, det må lige se, om jeg kan finde ud af nu. Så det skal jeg lige bruge lidt tid på. Men ellers så kommer der nogle lækre optagelser her fra Faxe Kalvebod. Det er jo nogle fantastiske farver her. Helt vildt. Du har også taget din... De nye FPV, men kan du ikke lige filme den? Jeg tror ikke, min ser har set den. Jo, jeg har valgt at købe den FPV-drone. Og den kunne jeg godt lige få lov at prøve lidt i dag, ja, måske. Ja, det kan du måske lige få lov. Det tager vi senere. Man kan godt lige blive lidt rundtosset. Fuck, det er fedt, mand. Jeg skal have sådan en her fod. Og det her, det er bare almindeligt. Åh, så står der lige H for homepoint også. Ja, det er ikke smart. Fuck, hvor er det fedt. Kommer tæt på, Randy. Prøv lige at se, folkens. Kan I fornemme det? En foot special kommentar. Øj, der er sgu langt ned. Hvordan kommer vi dernede? Nå, så skal vi... Ja, man kan gå. Det der, det er den klassiske vej ned derovre. Okay. Trappe der. Ja, vi kan også prøve at gå den anden vej rundt. Der er også meget... Prøv at se de derovre, de er altså også flot. Der er opbæk der. Man kan lige fornemme det der. Jeg skal gå over. Kultur med foot og Ronny. Så har der lige været en digter her, foot. Det er simpelthen Christian, der har været her. Yes. Jeg har bagt det der på. Jeg kan næsten ikke tjekke. Skal vi... Ej, det går bare galt, ligesom sidste uge. Det går ikke. Hey. Tror du ikke, vi skal tage... Skal vi tage den farlige sti igen i dag? Tager vi? Ja, vi skal bare lige derned. Okay, så nu filmer jeg. Nu er jeg klar. Nu vælter fodet lige om lidt. Hvad er du på? Vi burde lave, vi kunne lave sådan en naturprogram. Ronny og fodet. Fodet og Ronny i naturen. Natur med fod og Ronny. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad programmet skal hedde. Ron og fod i stedet for nakker og æd. Ron og fod. Ron og fod. Ingen dronefod. Det er altså grunden til, at jeg ikke flyver droner, ellers ville jeg rigtig gerne have lavet nogle billeder ved Stevens Glen. Og vanvittigt flot, men den går ind der. Wow, Ronny. Kom det er god udsigt der. Kom herover, lille Ronny. Mit nye kælenavn er fuld. Lille Ronny. Sig lige lidt højere. Lille Ronny. Med W. Lille Ronny. Prøv lige at se folk i sin udsigt. Hey, fornemme det. Ja. Danmark kan da godt lidt alligevel. Ja. Hvordan er det her på UNESCO's verdensarvliste, den her, det sted her? Ja. Det er jo altså, det er højkulturelt. Højkulturelt. Food Run Nature Program. Yes. Det her, det er altså et sted, man skal besøge på vores liste. Food Run-listen. Det er der også søndags tradition her. Hvor er det hyggeligt. Vi mødes simpelthen om søndagen. Fodbold. Sætter vi på iPad'en herop. Og så er der en dele pomfrit med Remo og Mario og 2 pizzaer. Og Max. Mm. En del af brusen også gået ned i kulissen. Ja, der er ikke så meget. To sådan noget, hva'? Det kan jeg gøre i stedet for. Stadigvæk højt humør og fadøl.
Hvor er du med fladet? Sådan, mand. Hvad så? Hvad kan I, mand? Midtjylland, we're fucking coming. Ej, en sukkerbold der, mand. Jippa! Så jeg kom hjem igen. Jeg tænkte, jeg lige ville vise jer noget af det nye udstyr, jeg har fået til jer kameranatter, der er på min kanal. Så ja, så bruger jeg lige lidt tid på teknik her til sidst. Jeg har fået et nyt objektiv. Jeg har fået et 16-35 i G-Master 2,8. Jeg har længe brugt 14 mm til at vlogge på, men er faktisk gået over nu til 16 mm. Grunden til det er, at jeg har virkelig savnet det her med at bare lige hurtigt kunne switche over til 35, når jeg skal lave dækbilleder, så jeg ikke skal skifte objektiv hver gang. Så ja, det er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg synes, nu har jeg lige siddet og set nogle af optagelserne igennem her fra vloggen. Og ja, jeg får bare lavet mange flere dækbilleder hurtigere, fordi at jeg ikke hele tiden skal skifte objektiv. Så det er jeg super, super glad for. Udover det, så er grunden til, at jeg også skiftede det, fordi jeg bruger et nyt filter fra Peter McKinnock. I lagde måske mærke til himlen på mange optagelserne. Det får sådan et ret fedt look. Det er altså med den her Mist udgave Edition 2 fra Peter McKinnock. Det er en af hans nyeste filtre, som jeg også ved, han bruger til sin vlog, også Matty, en stor amerikansk YouTuber, der også bruger det her filter her. Det er meget nemmere at få de her sådan, kendte fotoskyer i sine billeder. Så ja, jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for mit nye setup. Det er virkelig lækkert at få lidt nyt udstyr. Det er også noget, der er med til at motivere mig til sådan, hele tiden at holde mine vlogs i gang. Lige lidt update, inden jeg runder vloggen af. I næste uge, der kommer jeg til at køre en vanlife-tur rundt i Danmark i 3 uger. Ja, ret fed nyhed. Jeg har glædet mig sindssygt meget til at fortælle jer det. Og ja, til at starte med, så kører jeg en tur til Rømø. Jeg kommer til at have en masse gæster på turen. Blandt andet min søster skal med og Futte. Og ja, min fætter skal også med på turen. Det bliver sindssygt fedt, og jeg glæder mig helt sindssygt til at komme afsted. Jeg vil ikke afsløre, hvilken van det er endnu. Men jeg kan afsløre, at det er en helt ny, spritny van-model, som jeg kommer til at lave lidt test på, og jeg viser udstyret på den og sådan noget, så det bliver rigtig, rigtig fedt. Jeg skal hente den her van på fredag, så regner med den første vlog, den kommer omkring søndag eller mandag. Ja, ellers så håber jeg, I er nede i vloggen i dag. Jeg vil runde vloggen af. Tusind tak, fordi I så med, og husk også at like og subscribe. Husk også, at jeg er begyndt at sælge mine fotos som fotoplakater. Hvis I skulle være interesseret i nogle af de her plakater, så er der link nede i beskrivelsen. Tusind tak, fordi I så med i dag. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.